Jamen, jeg har været så heldig at få noget kompost fra et firma, som dyrker østershatte, som hedder Beyond Coffee. Og der kan man køre ud og hente kompost, hvis man bor i Københavnsområdet. Man skal lige lave en aftale med dem først. Men jeg har fået den lille bonus ved at blande deres kompost, svampekompost, i min tomatjord. Og det er altså, at jeg er blevet selvforsynende i østershatte. Jeg ved ikke, om man kan se dem her. Der er en stor, flot en her, så jeg har sådan set levet af østershatte de sidste 2 måneder her.